GOG TV præsenteres i samarbejde med Kildegård, kloakmester og entreprenør. Vi skal desværre tage afsked med fem. Den første, vi skal tage afsked med, han har været, jeg siger og skriver, pissehammerende irriterende i 2 år nu. Til gengæld, så er han simpelthen så god i hjertet, og så gul i hjertet løbet, som noget kan være. Og har om nogen andel i, at vi kom hele vejen til finalen. Han var der, da det for alvor brændte på hjemme mod skærmen. Vi skylder Frank Mikkelsen en kæmpe tak for hans rådgivning. Han havde fået at vide, at han kun var fløj. Andre synes, han var bak. Jeg vil bare sige, ham vi skal tage afsked med her, han er den af dem alle sammen, der er udviklet, har udviklet sig til at være den mest professionelle. Han bruger simpelthen så meget tid på at sørge for, at GOG de vinder håndboldkampe. Vi skylder Jon en kæmpe tak, men det bliver på gensyn. En fantastisk rollemodel. Vi har haft en fantastisk balance på vores hold, fordi at Ole han har bidraget med hans erfaring, men ikke mindst med hans gode humør. Tillykke med karrieren, Ole. Til nogle af de ikke svære. Forstået på den måde, at det næste, det er en mand, som, hvad siger man det, på alle måder har overbevist mig om, at det vigtigste, man kan gøre i sin tilværelse, både som håndboldspiller, men også som menneske, det er at være tro mod sig selv. Han har været igennem et forløb, i hvert fald den tid, jeg kendte ham, hvor at alle andre har forsøgt at gøre ham til noget, som de andre synes, han skulle være. De her kampe, specielt mod skærmen, i anden halvleg, der viste Niklas, at det bedste, man kan gøre, det er at være tro mod sig selv. Så bliver man lige præcis den bedste udgave af sig selv. Og det blev Niklas her. Så i stedet for at være ligesom alle de andre synes, han skulle være, så var Niklas bare sig selv. Og det synes jeg virkelig, at fortjener kæmpe ros. Og det er lige præcis det, der gør, at vi er helt sikre på alle sammen, at Niklas han når stjernerne, inden han lige skal tilbage til GOG. Så sig pænt farvel til Niklas GOG. Til sådan et forholdsvis jammerligt møde med vores sundhedsstab. Og begge to stortudede, fordi at Lars han skulle stoppe sin karriere tilbage i oktober. Så gik der lige et par dage, og så besluttede Lars, at det skulle han fandme ikke. Så vi besluttede i fællesskab, nej det passer måske ikke. Lars besluttede, at det skulle være løgn. Lars ville give de sidste medaljer til GOG, han havde i sig. Så derfor besluttede Lars på trods, og det var virkelig på trods, og er det stadigvæk, at vise sit sande jeg, nemlig krigeren, manden, der ikke har trænet nu i, jamen han har vel trænet mindre end U6-pigerne gennem sæsonen, men alligevel måske har spillet på et tidspunkt i sæsonen noget af det bedste, han nogensinde har gjort, i hvert fald noget af det bedste, jeg nogensinde har set fra Lars Hall. Han er om nogen billedet på, hvad det vil sige at ofre sig for holdet, og derfor fortjener han aftens største bifald. Held og lykke, Lars.